Her til aften var der premiere på en ny og hudløs ærlig fortælling på Holbæk Teater. Stykket handler om misbrug, og det er Henrik Halby, der for år tilbage selv var alkoholiker og stofmisbruger. Sammen med sin datter fortæller de om, hvordan det er for børn at vokse op med misbrugsforældre. Ifølge Sundhedsstyrelsen er det virkeligheden for flere end 100.000 børn i dagens Danmark. De to medvirkende i teaterstykket har, som nævnt, selv haft problemer med misbrug tæt inde på livet. Dem mødte vi under prøverne i eftermiddag. Der står teater på facaden, men stykket om en datter og hendes far er virkelighed. En stor del af 27-årige Julie Halbys opvækst blev farvet af farens misbrug. I forlængelse af vores hus, der har min far et lille værksted. Nu fortæller de sammen historien om, hvordan det påvirker, at barnet skulle leve med en fordrukken forælder. Det var selvfølgelig vildt kaotisk. Altså, det var forfærdeligt at sidde oppe i skolen og egentlig bare tænke på, hvad man nu skulle hjem til, når man havde fri fra skole. Som 12-årig skrev hun et brev til sin far om, hvor meget hun havde hans drikkeri, men selv ikke truslen om, at hun ikke ville se sin far mere forandre noget. Dengang der var min far ikke klar til at stoppe sit misbrug, og han krøller brevet sammen og smider det ud. Jeg flår min egen datter ud af bilen. Det er ikke kønne historier, der fortælles, men Henrik Halby kom ud af sit misbrug og har indset, at det ikke kun er leveren, der tager skade af druk. Det kan jo godt være, at der er nogen, der ikke har lyst til at holde op med at drikke. Så skal de have lov til det. Men det, de skal have at vide, det er, hvad det gør ved omgivelserne. Yes. Det var barsk for Julie Halby at vokse op med en fuld og skæv far, men han vandt over sit misbrug, og nu står hun sammen med ham på scenen, og deres fortælling er uden filter. Det har været hårdt, og jeg har også tænkt over, om det har været det værd, om det er det værd at stille sig frem på den her måde, og virkelig blot sig selv. Men det synes jeg helt sikkert, det er. Min far, han råber og skriger ind for soveværelset. Julie og hendes far klarede skærene. Hun er fysioterapeut, han er misbrugsterapeut, men der er ar på sjælen. Nu håber de, at andre vil tage belære af deres historie. Der er så mange børn, der sidder derude og har haft alkohol tæt ind på livet, ligesom jeg selv har haft. Og de tror måske, de er alene i den her verden. Og det er derfor, jeg stiller mig op på den her scene. Det er for at fortælle dem, I ikke er alene. Der er andre, der også har det lige så svært, som I har det. Stykket Ultimatum bliver spillet 4 gange til på Holbæk Teater, og derefter tager de på turné rundt til andre af landets scener.